er Nelly Hansen. Jeg stod for en Kvickly, og vi har lavet et produkt, som hedder Easy Dinner, som mennesker madspil, og som er nemt at lave. Vi vil høre, hvad forbrugerne synes om det. Jeg synes, det er en god idé. Jeg synes faktisk, det er rigtig fint. Jeg ved ikke, hvor tit jeg vil bruge den, men de dage, hvor det er, men de har lidt travlt, det synes jeg faktisk er meget fint. Jeg vil synes, det var helt rigtigt til en travl familie med børn, der skal afsted hurtigt, men også til en familie som min mand og jeg er udarbejdende, og ved en travl hverdag vil det være fint for mig at kunne købe det med hjem og sætte på middagsbordet. Skide genialt. Altså, jeg vil helt klart købe det selv. Ligegyldigt, hvordan man vender sig af det, så er det både et billigere alternativ. Plus, at det er meget, meget nemmere. Det er hurtigere. Plus, at du kan fokusere på så mange langt vigtige ting, end at handle i din hverdag, så du kan få udrettet meget mere. Så jeg synes, det er genialt. Det skal vi da have gjort. Altså, hvorfor er det der ikke endnu? Come on. Det mangler vi da.